Altså sammen, velkommen til. Mit navn, det er Afina Arts, og jeg vil lige sige 2 ting. Faktisk 3. Det er bare hurtigt. Mit Soulfight, det er ikke åbent endnu, fordi at jeg har ikke lige fået lavet det færdigt. Og nogle af I kan vel godt catche til, hvad jeg hedder, men jeg vil råde jer til ikke at købe noget. Jeg har kun sat et banner op, men det er dumt at købe det lige nu. Og så hvis I undskylder for, at der ikke har været et speedart ude. Jeg har et, men da jeg prøvede at redigere det, der gik det i spasmo. Så inden der kommer et speedart ud, så vil jeg nok prøve at få, hvad fanden det hedder, Sony Vegas Pro, whatever. Og så redigere det i der i stedet for, sådan, så de ikke bliver 6 minutter lange. Eller det må I meget gerne skrive i kommentarerne, hvis I synes det er fedt, at de er lidt lange. Så vil jeg gerne sige undskyld, fordi at der har været en masse kommentarer, som jeg ikke har svaret på. Jeg har svaret på dem nu. Men det er simpelthen fordi, at jeg har ikke været særlig meget inde på den her account, fordi jeg har min main account. Og der har jeg haft rigtig meget at gøre, fordi jeg skulle gøre en masse shit, sjovt nok. Så det var lige de ting, jeg gerne ville sige. Jeg håber, at der er nogen, der spurgte, om jeg ikke vil, at der Skype det. Jeg har sendt en anmodning. Så ja, vi ses. Hej. 2 måder at sige, vi ses på. Ja, vi ses.